YouTube på 0202 her. Her spiller vi Sancho. Ved du hvad? Christian, vi tager Henrik, og så klarer vi den mission der igen. Ja, hvad? For hvad? Jeg kan ikke... Nå nej, jeg kan ikke komme med der. Uhuuu! Bare ned, jeg hopper også ned. I flyver den forkerte vej! Nej! Fuck! What the fuck? Prøv lige at se her. Oh, det gjorde ondt. Hvad jeg kommer Henrik. Altså... Nede under jorden kører med 60 FPS. Nej, Egon. Egon. Nej, fordi vi skal jo have Piers med. Åh, for helvede, Piers. Åh, hvorfor kan du have for lagspikes? Piers, han er også bare altid sådan til besvær, han er. Balls to the face. Nigga. Lad være. Take over the city. Ja, okay så. Upsie! Oh yes. Så ligger du der, hva? Ja, det var bare synd, hva? Gjort ondt. Ui, for mig. Nigga. Ej, for helvede. Nu håbede jeg lige. Skal du med? Vent, jeg tager lige den der skraldebil. Hmm. Nu må jeg se, om jeg kan huske kontrollen, da jeg har spillet en hel del Just Cause. Au! Ja, se, så trykker jeg F, når jeg skal... fordi jeg vil lave sådan en håndbremsevending. Ej, for helvede, jeg kører kun en ned. Slap nu af, altså. Den der scooter, der jeg gør. Nej! No. Nå, for helvede, altså. Så sidder den igennem bussen. What the fuck, man? Henrik! Henrik! Oh. Vi skal hen, vi skal Christian, vi skal med tilbage hen, Henrik. Ej, vi tager bare Pierce's bil. Okay. Og så tør for totalt hævden. Så du det? Det var lidt svært at undgå. Den er egentlig også meget hurtigere end Henrik, den her. Men Henrik er stadigvæk helt klart. Hvad? What the fuck på min skærm, der bugger vi lige ind i det hegn derinde. What are you looking at? Du skal ikke stå og kigge på mig. Ed Taser. Nej. Hvor er du henne? Når du sidder inde i bilen. Jeg sidder i bilen. Ui. Amen for helvede. Skal du have Taser, hva'? Jeg kan godt lide, at jeg giver dig taser, du bliver bare siddende. Du skal ligesom vinde nok. Nej. Sådan, tak, doktor. Ah. Synes ikke rigtigt, du... Sådan der, den skal han da ikke have. Op her. Det tror jeg vist ikke, man kan. Henrik ville have... Jo, det kan man godt. Henrik ville holde mig ved. Prøv at se på, hvad hedder det... Hallo, gå nu ud. For fanden da, det var der. På fronten her. Prøv lige at se den her knaller, der du kørte ind i før. Jeg kommer lige i den. Ser du den her knaller, der vi kørte ind i før? Prøv lige at se forhjulet, det sidder slet ikke fast. Den kører jeg fandme på det. Den nede er med fed. Ja, vi holder lige lidt pause. Hvorfor gør vi det? Ja. Øj. Har du så op lige? Prøv det, jeg er spændende med dem. Hvorf? Øj, så pifter bare dæk på bilen. For fuck's sake. Kæft, de stinker til ramme. Sådan nogle mærkelige hjul, altså. Så... For helvede, altså. Så. Tak. Jamen jo tak for politiet og gangsterne, Christian, skal du med? Åh, de har jo piftet, Christian. Det er i hvert fald ikke mig, der har piftet det. Nej. Det er det ikke. Nej. Det tror jeg da godt nok heller ikke. Det må være det der politi. Ja. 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 Hvor vil man? Wow! Seriøst? Det ville Henrik kunne holde til det der, Christian.
Henrik havde bare smadret lidt. Henrik ville prøve det. Nå, nu skal vi ind og give dem nogle tests, Christian. Klar. Seriøst? Tabte vi. Billedet. Ja. Ej, men for helvede. Seriøst? Nej, jeg vil da ikke disconnect. Ej. Seriøst? Fucking lorte mission. Hvordan kan man have så meget? Hvorfor måtte jeg ikke køre? Laver du? Henrik! Helfer, jeg vil have den Henrik. Der. Den skal i min garage. Ja, yeah, jeg kører. Kom så, ligger. Henrik! Kom så, Henrik! Kom. What the fuck? Nå, det lignede lige da ikke. Er Piers overhovedet med? Nå, der er tullet rude af den her, og du kan ikke se noget. Nej, men han er der. Piers, for helvede! Er han med, eller hvad? Det ved jeg ikke. Nå, lad os skifte plads. Kør nu bare. Nå, Piers, når der var han. Så kom for helvede, Piers. Han haltede sådan helt. To sekunder. Kør! Sådan. Jeg skulle bare lige være sikker på, at der ikke var nogen, der kunne følge efter os. I hans bil, altså. Ja. For helvede, det her. Altså, du sætter bare lige af ved der, hvad hedder det hen ved den der dukke der. Og så fortsætter du bare bagefter. Hvad tror du lige, du laver? Og prøv at se, hvor du talte med den her. Henrik er meget bedre. Den er du også stærk kofanger. Henrik, det er godt. Det er altså ingenting, der kan erstatte. Hvad skal vi her? Nå. Hva? Det jeg kom lige i, jeg nakkede lige Piers plus en sådan en arbejdsmand ting, der gik. Ja. Er det en, vi skulle købe den der, eller hvad? Ja. For night in for jul. Henrik vil altså klare det her meget back bedre. Fucking out of the... Fuck for helvede. Er du glad i det, Christian? Så kan du flytte dig. Du kan bare køre scooteren ned. Nej, så vil det vil have. Okay, så stopper du herhen ved den der pil der, for ellers så mister tager vi missionen igen. Alligevel bliver Piers lykkes det for ham at blive kørt ned. Jeg rykker lige den her. Må jeg hoppe ud, eller? Ja, vi skal bare klare dem her. Okay, to sekunder. Shit, niggas. Brændt lidt. Destroy. Tilbage til Henrik. Jeg kører. Jamen, vi defender bare lige vores elskede Henrik. Ja, så åbner døren så helt. Nej! Get out. It's my Henrik. Så kører vi. It's my Henrik. Yes. It's my Henrik! It's my... Kom nu ind for helvede! Kom nu! Du må gå, eller sådan hvad? Bare kør! Så lukker døren ind i ham. For helvede, så skal vi den anden vej, altså. Nej, det kan bare fortsætte den her vej. Kør bare lige der. Så. Ja. Ah, back. Ja, det er dig, der lægger. Jamen, er de fuldstændig sindssyge, eller hvad? Fuck! Nej! Seriøst! Nej! Så... Ellers siger vi, at den mission går til et par episoder. Ja. Christian, skal ikke bare sige... Hvor? Nå, okay. At den er så brugt, så kører jeg. Nej, Henrik! Det var heller ikke Henrik. Det var bare en fake, eller hvad? Tak, fordi jeg måtte komme med. Det var så lidt. Jeg er beæret. Så må jeg løbe. Du er bæret. Ja. Skal vi... så skal vi til at klare den en gang til. Jeg kommer og rydder hele mulen, så bliver du sammen med Piers. Så holder jeg lidt på afstand, fordi ellers så ødelægger han bare det hele, han dør bare. Ja, Piers kan ikke engang finde ud af at skyde en pistol. Skyde en pistol. Nej, så hold dig på lang afstand. Det gjorde du selvfølgelig ikke. To sekunder, vi jo lige med telefon. Get the fuck off. Thank you. Yes. Det kan vi ikke. Christian, sådan. Det var godt. Det kan vi godt lide.
Christian. Ja, det er godt, Piers han sidder på bagsædet. Så dør han bare. Hvad? Houston. Okay, det gik. Åh, for helvede. Er du sindssyg? Christian, så nu hopper du ud nu. Ja, så. Jeg tager lige nu. Den her. Det er lige bare totalt destrueret. Molotov, skulle jeg til at sige. Molotov. Du har bare købt granater. Ja da. Yes! Nu skal vi sikkert bare lige tilbage med Piers, og så er det det. Kom så, Piers. Det her, det kan ikke fejle nu. Kom, så dø nu for helvede, må ikke det, altså. Så, nu skal vi bare klare missionen. Du kører bare. Ja, men det er det, jeg Så bliver jeg nødt til at tage en af deres biler. Kan du egentlig høre mig og Piers snakke? Ja. Okay. Men jeg kan så næsten heller ingenting høre at spille. Nå. Væk! Tak. En Henrik! Christian, skal vi tage mission med efter den her? 2 sekunder. Jeg skal lige pimpe den her Henrik her, jeg har fået. Nå, jeg havde glemt at filme. Så nu er jeg her igen i YouTube. Og vi har så klaret missionen i mellemtiden, så sammen. Ja, vi har næsten klaret missionen, så I kan gå på Christians kanal og se videoen imens. Hvad du? Hvad du? For helvede! Smaller! Christian, kom herhen! Nå. Det gør jeg også, jeg er på vej. Nej, men... Ja! Yes! Ken! Så 500 for så mange forsøg. For fucking at skulle smadre så mange items. Yay, jeg har stadigvæk Henrik. Jamen så bliver det jo nok en kort episode. Ej. Hvad? Vi hop med, så kører vi... Skal vi tage mission med? Kan du lige sætte waypoint til vores grip? Så vi lige kan køre hen og pimpe den. Du skal bare ned ad til venstre her. Ja. Ja, skal jeg tune den, så kan du få den. Nej, det vil jeg. Vi er venstre her. Hvis det er dig, der har pimpet den, så kan vi jo... Nej, hør her. I min garage. Det du kan også være fortsat livet. Okay. Og så skal du til højre næste gang. Der. Kør, mand. Det er jo netop fordi den her, det er jo busser. Vi ved jo alle sammen, at busser det er de eneste, der rigtig sådan ordentligt kan drift. Venstre. For helvede. Så. Så flyt jer. Hvad skal du sådan så bare ned i kælderen? Hvis den her busser, den kan komme derned. Ved I hvad? Christian han kan lige få lov til at lave en free roaming. Og så kan jeg gå ind og se ham, fordi at jeg skal holde en lille pause igen. Så jeg er tilbage om lidt. Customize. Performance. Ja. Jeg aner ikke, hvad noget af det her det gør. Ja. I hvert fald. Nitro. Ja tak. Det ved jeg ikke, hvor godt. Det vil vi også godt have. Det kan vi også godt lide. Ja, det er fint. Body mods. Ja. Ja. Det tager vi også bare. Yes, den skal bare være total. Fuck. Yes, vi skal så. Nej. Jeg vil hellere have den der. Ja, mirrors. Ej, fy for helvede. Den der faktisk bedre. Yes. Colors helt klart. Paintball. For helvede, hvor skal den bare være grøn, den skal. Yes. Kan de ikke?
Hvad er det? Ej! Oh! Det var da... Godt... Ja, yeah, for helvede, vi skal offroad style. Yes, det skal vi. Front axle. Åh, ja. Åh, det skal være så mega fed hjul, det skal. Jeg kan ikke huske. Nå, hov. Nej, vi skal offroad. Dæk. Og så skal vi have dem der fælde i der. Pure cases. Sådan. Så er vi fucking klar, vi er. Okay. Jo, ja. Yep. Nitro, hvad bruger man det på? Shift. Jeg skal lige have det her tune i min bil også. Ej, det gider jeg ikke. Fuck, der skal udsmadre. Altså, din bil den holder altså ikke. Det er ikke Henrik. Se, nu skal jeg vise dig den bil, der er den vildeste i hele spillet. Hvad? Lad da være at fucking skyde på mig. Var det lige for, var det lige Egon, der sprang i luften der? Det var eddermame også heldigt. Du har destrueret Egon. Nå, jeg siger, vi kan spawne ham igen. Fuck! Jeg fløj lige min Henrik der. Fuck, han kan drift. Kommer du eller hvad? Hvad skal vi? Ja, du skal jo nok revive mig, ligger jeg død. Nå, det står der ikke nogen steder. Christian, gør det lige lidt. Så det ikke... Det gør os. Hold. Nej. Jeg død. Det var ærgerligt. Jeg er altså med politi, der skal smadre os. Tak. Det ikke, mand. Fuck, så... Ej! Skrædbil ned. Hvad? Kørte de egentlig skrædbil ned? Nej, det er... Hvad skal vi kigge med ekstra lang episode, hvor vi bare freerummer lidt? Jeg bare kører rundt i Henrik, bare smadre alt. Ej, hvad skal min bus så hedde? Det er ikke Henrik igen. Vi skal ikke have to Henrikker. Hvad skal hedde... Nej, det kan man ikke. Det er Gertrud. Ja, Henrik og Gertrud, de fik emo. Altså Egon. Ja. Ja, simpelthen. Det er... Det er da... Så flyt dig dog, så... Hvis du vil undgå, at jeg kører ind i dig, så flyt dig. Lad da være med at køre over i venstre side... Eller højre side af vejen, fordi der kører jeg ligesom. Ja, så gå da... Gå nu væk. Okay. Den her, min bil har ingen skade taget. Nu er jeg bare smadret alle biler. Den er mega OP. Lol. Booster op i stedet. Døj. Gå nu væk, for... Ja, jeg har fundet Henrik. Amen! Hvad? Hvad? Hvad fanden? Ej, min politi, gå nu væk! Så... Hvad skete der? Hvad? Så, væk! Tak! Så kommer jeg kørende for fuld nitro, også, det kan jeg jo fortælle dig. Jeg er med mækker. Åh, det er godt. Yes! Hvorfor kan... Så... Håndbremse, fucking vending. Så gå nu væk, ikke også? Og I ved, jeg vil smadre ind i jer, så flyt jer dog. Ingen kan stille noget op. Det er ligesom om, han er blevet bulletproof. Ved du hvad, det føler jeg ikke lige, vi har penge nok til det her. Er du færdig? Sådan er. Altså, skal du have en, skal du med ud og køre en hurtig bil? Altså, Egon? Nej, ikke igen. Nej, men... Christian, den her, den skal hedde Rampen. Christian, ja, det er Rampen. Christian, kom tilbage med min hexboy. Du stjæl min hexboy. Nej, gå for helvede. Hvad?
Nej, hvor professionel altså. Suicide! Ej, det er uprofessionel. 2 sekunder. For dem fanden at der finder på at ringe til mig. Ej, det er læbe. Christian, vi skal over. Så. Hej. Hej. Spiller i Saints Row. Ja. Christian, vi skal over og hijack. Lige op der. Estrup, vi skal over og hijack den der helikopter der. Mm. Men jeg tror egentlig, det er et godt sted at stoppe, fordi mit Saints Row er fucked. Og det er et godt sted at stoppe, så vi ses. Hej, hej. Ja, hej.